Hvad hedder I, og hvor kommer I fra? Og hvem skal ind og se i aften? One Direction. Hvorfor synes I, de er gode? De var fantastiske. Selv, og, de fantastiske. Var, og de synger selv, godt. De har bare et eller andet, som gør dem flotte. Ja, hvem synes I er bedst, Justin Bieber eller One Direction? One Direction. Hvorfor det? De har sådan de fem, og One Direction er en, og de har bare egenskaber end Justin Bieber. Yeah.